Hej der, Bo. Så er vi igen. Det bliver en kort seance i dag, kan jeg mærke. Jeg skal bare ned og sove, og sove længe i morgen, og sådan bare virkelig mærke, hvad jeg skal i drømmeland. Det har været en fin dag. Jeg har læst højt her til aften. Digt, som jeg har skrevet, da jeg var indlagt. Og så det her med dilemmaet, at jeg var nødt til at bære med at vi var på 2 værelser, 2 stuers værelser. Så det er mega fedt. Det var sådan en poesiaften, der var i salon 28 inde i Aarhus i Mejlegade. Og der er næste måned, som jeg tænker, jeg skal med til. Den 4. november. Kommer digteren frem i mig. Wow. Ja. Så var jeg på Kalø eller Kalø Slottsruin, og min far gik en tur og kørte overalt. Det var regnvejr, og ja, og det var det meget fint. Så fik jeg noget fisketapas bagefter på Café Laurits. Det var mega lækker. Og jeg fik en ny hue. Ja. Så inden jeg tog afsted, nu er det sådan lidt baglæns i dag, og min dag baglæns, og så stod jeg og ventede på busstoppestedet, og så kommer der en fremmed hen, og siger, at jeg er bare et fantastisk menneske. Og så er jeg meget sådan, why? Og så siger han bare alle mulige meget fine komplimenter til hende. Så det var bare sådan, jeg følte ikke, at jeg var bare sådan, så kan dagen ikke starte bedre. Det var bare et sandt mirakel. Altså sådan følte jeg i hvert fald, der bare kommer kærlighed til en. Uden man har bedt om det. Men lige inden, der havde jeg faktisk sådan, der så jeg klokken var 09:09, og der havde jeg sådan, okay, hvad betyder det? Okay, det er en god idé at meditere. Og så mediterede jeg. Og så gør jeg det. Og så, sådan, så kom det lige efter. Så der er altså et eller andet med det her med at meditere. Det er virkelig godt. Og nu ryster jeg det med billedet, beklager. Ryster med min, hvad hedder det? Ryster med mine ben, det er det, der hedder. Jeg kan ikke lige stå. Men ja. Så fik jeg lige set mit gab også. Min drøvl. Hvor plejer jeg at sige? Ja. Kan du svømme rigtig godt?